Jeg vil byde velkommen til en forhåbentlig fantastisk aften med den store amerikanske skakstjerne Bobby Fischer. Jeg vil holde et lille foredrag, og undervejs vil jeg også vise lidt skak. Og bagefter er der så premiere på en meget interessant ny dokumentarfilm, der er kommet med. Jeg vil især snakke om skakspilleren Bobby Fischer. Filmen den handler især om mennesket. Jeg begyndte at spille skak i slutningen af 70'erne, og der taler alle om Fischer. Så han var den vildeste legende. Han havde vundet VM efter det mest overbevisende spil, der nogensinde har set. Og bagefter så var han stoppet med at spille. Og ingen der egentlig, hvor han var, og man vidste ikke, hvad han foretog sig, men han spillede i hvert fald ikke mere. Det er klart, det var en myte, der var her. Det blev man selvfølgelig fascineret af. Så var også personen Fischer. Amerikaner selvfølgelig, men selv efter de forhold tændte ekstremt. Han stillede de uhyreligste krav, og det var ligegyldigt hvad, og hvis ikke han fik sin vilje, så vendte han bare ryggen til. Og det var ligegyldigt, om det var en god ven, eller det var en turnering. Altså, han gik sin vej, hvis ikke han fik ret. Han var i hvert fald konsekvent. Der var ikke noget middelvej eller kompromis. Det synes jeg faktisk også var lidt fascinerende, som unge oprørsteenager til at fange over i det mørke Jylland. Så det var jeg også lidt tænkt på, men senere fandt jeg ud af, at det godt kunne være lidt farligt, at jeg fik sig som rollemodel. Jeg tror, der er mange Fischer-fans til stede her, og vi kender sikkert mange ting, men jeg vil alligevel opsummere et par facts for lige at få os i gang. Fischer han er født i Chicago 43. Han lærer skak som 6-årig og bliver hurtigt totalt opslugt. Skak det fylder alt. Han begynder at frekventere skakklubber, og han går i så mange, som det overhovedet er muligt, og han bor i New York, på det tidspunkt, der er mange skakklubber. Og han læser og låner alle de skakklubber, han kan få fat. Og når jeg siger alle, så mener jeg alle. Altså, og han, selvom han ikke er ret gammel, så spiller han alle mesternes partier igennem, og ser deres kommentarer, og så drager han sin egen lærer, og udvikler sin egen stil. Det er ret enestående af sådan en dreng. I 55 begynder han at spille turneringer, da han er 12 år gammel. I 57, der rydder han alt i USA. Han starter med at vinde juniormesterskabet, derefter vinder han i US Open, og til sidst vinder han det amerikanske mesterskab. 14 år gammel. Det gør så, at han skal repræsentere landet i internationale turneringer året efter i Jugoslavien. Der kommer han til, og sensationelt kvalificerer han sig til kandidatturneringen. Altså det er første gang, han møder de store internationale spillere, og han går alligevel videre. Totalt imponerende. Det resultat, det udløser stormestertitlen, den får han bare på det. Da han er 15 år, og klart den yngste på det andet tidspunkt. Kandidatturneringen året efter, det er igen i Jugoslavien 59. Den bliver skelsættende for hele Fischers, hvad skal man sige, faktisk for resten af hans liv på nogle punkter. Kandidatturneringen, der er 8 mænd, de spiller alle på alle 4 dobbelt. Det er en rigtig herreturnering. Fischer han har Bent Larsen som sekundant, og det er et rigtig dårligt mix. Fischer han er jo ekstremt egenrådig, og Larsen han har jo tit gjort lidt nar af ham og sagt sådan noget som, at det eneste jeg skulle gøre, det var at læse højt af Tarzan-bøgerne for ham. Han insinuerer simpelthen, at Fischer er lidt smådum. Fischer er ikke bolig. Altså, han har jo mere eller mindre skippet skolen for at blive på skak. Videre kultiveret tror jeg heller ikke, han er. Men altså, hvilket teenager er det? Men dum er han. Og det er derfor, jeg ikke bryder mig om Larsens kommentar, fordi Fischer han har trods alt lært sig selv russisk for at kunne følge med i de sovjetiske tidsskrifter. Det er trods alt imponerende. Men vi starter med den stilling, der er her. Det er fra matchen mod Taimano. Det er 4. parti. Fischer fører jo 3-0. Det var nærmest håbløst. Stillingen den hvide trækker. I de fleste opgør, dem bliver sikkert hurtigt en remis, og det kunne også være fint, når man fører 3-0.
Men et eksempel på, hvordan Fischer han ubønhørligt spiller på venstre, og hvordan han holder fast, og måske er stillingen forceret vundet. Det er interessant. Det første træk er nøgletrækket. Fischer han spiller løber F1. Uden det har man ingenting. Problemet er bunden på A6. Hvis sort han ligger med tårnet, så er der løber C4, så er der problemer på F7. Så det kan man ikke. Det vil sige, man er nødt til at spille A5 med sort. Så har man allerede dårlige bønder på dronningfløjen, og der er nogle indbrudsfelter på de hvide felter derovre. Det bliver hurtigt tydeligt. Det er et ret langt slutspil, og der er ingen grund til at gå alt for meget i detaljer med det. Jeg vil jo ikke køre jer totalt træt i hovederne, I skal også kunne se film bagefter. Så det er mere sådan for at vise det overordnede. Så nogle faser spiller jeg måske lidt hurtigt igennem, men I kan jo altid finde partierne bagefter og kigge på det i ro og mal. Altså løberen er klart stærkere end springeren, som ikke rigtig har et godt aktivt felt. Spørgsmålet er selvfølgelig, om hvid kan bryde igennem. I manøvrerer rundt. Også et nøgletræk, der tager feltet D4 fra springeren. Ved lige at tabe et tempo med løberen, så får han den her stilling. Nu er sorten pludselig i træktvang. Det er den eneste træktvangstilling, der findes altså i hele slutspillet, men og det lykkes Fischer at få den frem. Men der er selvfølgelig et problem, det er, at sorten kan spille kong D8 og true løberen. Hvis man flytter den, så går han bare tilbage. Løber slår ikke. Han fører 3-0. Altså, der er sgu ikke noget med og pjat. Han får også hurtigt 3 bønder, og springeren er utrolig dårlig til at stoppe 5 bønder. Det er springeren generelt. Så det vinder faktisk ganske let, det her. Jeg viser meget hurtigt de sidste træk. Så går den ind i dag. Men bønderne er alt for stærke. Så er der ikke tid til at gå nogen sted med springeren. Tag med nu opgave. Men jeg synes, det er et af Fischers bedste tekniske partier, og det viser, at han bestemt ikke bare er en eller anden angrebsspiller. Han er virkelig, virkelig stærk med de enkelte prikker. Fischer er hvid igen. C4. Han spillede ikke kun E4 længere, som jeg var inde på ved interzonturneringen. Jeg havde Fischer aldrig spillet før med hvid. Den såkaldte Tartakova-regel, det var spanskens hovedforsvar mod D4. Man kunne selvfølgelig ikke gætte, at Fischer ville gå ind i det. Og Fischer havde jo naturligvis en plan med det. Han spiller C4 D5. Det er meget forceret måde at spille på, og det er selvfølgelig smart, når modstanderen ikke aner, at han skal ind i det. Fordi pludselig så får han en masse konkrete problemer at tage stilling til. Men nu når vi har sådan en teoretisk stilling, så vil jeg lige vise jer, hvad man skal spille imod det i virkeligheden. Så er der nemlig et fantastisk træk, dronning B7. Et bundoffer, men det løser alle hans problemer. Det er meget instruktivt. Spring A6. Det her har været spillet flere gange, og hvid kan ikke rokere, og det er drønirriterende. Sådan her er der nogen, der har spillet. Dronning G4 angriber pludselig G-bunden. D4 åbner det helt op. H4 på turer F2 og H2. Sådan her spillet gælder med sort mod T-mand et år efter matchen i Reykjavik. Og gælder var Spassky's sekundant. Så kendte Spassky trækket dronning B7. Havde han glemt det, eller
Det ved man ikke helt. Der fulgte så noget her. Tilbage igen, og så står der nærmest helt færdig eller noget. Og derfor gælder bare en stor teoretiker, så selvfølgelig havde han da arbejdet på det. Måske havde han fundet dronning B7 allerede inden matchen her. Det er bestemt ikke usandsynligt. Lad os lige se. Springer D7. Så kommer endnu en gang. Springer D4, som vi har set i flere varianterne nu. Udnytter bindingen af C-bunden. Dronning F8, det er ikke det bedste. Altså, det kan man jo se, det ser suspekt ud, man føler det er forkert. Han burde prøve at spille spring F6. Dronning E4, nu ser vi ideen. Han vil sætte mat på H7. Tror allerede alt muligt, formentlig bare tårn F8. Så der er ikke længere noget at gøre. Så er der tvunget til at spille spring F6, som han ellers så længe har forsøgt at undgå. Og som jeg sagde, den klapper man jo. Så det gør han. Der er simpelthen slet ikke noget, men igen, stille og roligt. Det er slut. Nu tror der tårn F8. Så Spassky opgiver her, men kong G8 er nærmest tvunget. Så spiller man bare tårn slår H6. Og så er både G og H-linjen åben, og sort kan ikke flytte tårnet for E7, fordi så spiller hvid E7 skak. Så der er ikke mere. Det er helt håbløst. Så på den måde kom Fischer foran i matchen, og han kiggede sig ikke tilbage. I filmen, der kommer han på et tidspunkt med det, man kan kalde hans credo, hvor han siger, I don't believe in psychology, I only believe in good moves. Og når han siger det, så synes jeg, I skal tænke på det her lille foredrag og de her træk der. Det er gode træk, det er så Fischer. Det er ham i nødskab. Og heldigvis så har vi altid hans partier, fordi noget bedre end den findes der ikke for tak. Det var, hvad jeg havde.